I en lille lysning i den store skov boede kaninen Charlie, kendt for sine strålende gule sko og sit frække grønne slips. Charlie var ikke nogen almindelig kanin, for i sin hånd holdt han altid en magisk gulerod, der kunne opfylde ønsker. En solskinsdag, mens Charlie hoppede gennem skoven, stødte han på et mystisk sort bur med sølvkanter. Et af burets ben var knækket og var blevet støttet under nogle gamle mursten. Charlie kiggede nysgerrigt på buret og mærkede en bølge af ensomhed skylle over sig. Han ønskede sig så inderligt en ven. Med et skævt smil på læben tog Charlie sin magiske gulerod og svingede den bag om hovedet og sagde de magiske ord: "Gulerod, gulerod, bring mig en ven", og pludselig gik låget på buret op, og op sprang der en tryllekunstner ved navn Bimmermand, med store, forskrækkede øjne. Bimmermand stirrede på den store kanin med de gule sko og det grønne slips og kunne næsten ikke tro sine egne øjne. "Hallo der, jeg hedder Charlie", sagde Charlie muntert med et kæmpe bredt smil og rakte en pote frem. "Jeg håbede, at du ville blive min ven." Bimmermand tog forsigtigt Charlies pote og smilede usikkert. "Jeg hedder Bimmermand. Jeg tror, jeg kom her, fordi du ønskede det." Charlie nikkede ivrigt. "Ja, præcis. Jeg følte mig lidt ensom, og jeg tænkte, at en tryllekunstner ville være den perfekte ven." Dagene gik, og Charlie og Bimmermand blev bedste venner. De udforskede skoven sammen, lavede sjove tryllekunster og lo af alverdens ting. Bimmermand lærte Charlie nogle trylletricks, mens Charlie viste Bimmermand, hvordan man kunne finde de bedste gemmesteder i skoven. Til sidst var der ikke en dag, hvor de ikke sås, og Charlie følte sig aldrig mere ensom. Den magiske gulerod havde ikke bare skabt en ven, men også et uforglemmeligt eventyr.